Men altså, vi ser her på en af de allersværeste differentialligninger i matematikken inden for førsteordens differentialligning. Den førsteordens linje differentialligning. Men desværre er her i forhold til andre typer, at når man betragter en lineær differentialligning i første orden, så selve koefficienterne til det, der står foran y, ikke bare en konstant x, at det ikke bare en konstant a. Nu er det en funktion af x, så det vil sige, at a her faktisk godt kan være noget, der afhænger af x, for eksempel 3 gange x i anden, og ikke bare for eksempel 3. Tilsvarende kan b her hen til højre, det er ikke bare en konstant, for eksempel 7, det er måske 7 gange x i 8. plus 100. Og det gør det selvfølgelig lidt mere kompliceret, og derfor bliver vi nødt til at gribe det an på en lidt anden måde. Men jeg har skrevet en lille huskregel herhen, hvad vi skal gøre, og så har jeg faktisk også skrevet op selve løsningen til. Så det vi skal vise, vi kommer derfra dertil. Så det man gør, man tager udgangspunkt i differentialligningen, og så viser, at løsningen er givet ved det der. Og så burde man i princippet også gå den anden vej, så differentiere og vise, det er bare en løsning til differentiering. Så i virkeligheden er det kun halvt bevis, vi går igennem, men vi går den svære del igennem. Det vil sige, at vi skal have det der stående til sidst. Så vi viser, altså vi tager udgangspunkt i det der, og så viser vi, kan forme det, vi så kommer dertil. Altså vi antager det der og skal vise det der. Den anden vej, så antager vi det der, viser det der, og skal bare differentiere. Det er ikke så, at der bliver plads til det. Nå, men altså det vi gør, det er, at vi får det der op, der står der. Vi tager udgangspunkt i, at vi har vores differentialligning stående på følgende måde. Og så har jeg også skrevet op her, stramfunktionen til lille a, det er stor a. Det står der. Og så er tricket her, at vi ganger med e store a det på begge sider. Det vil sige, at vi ganger altså sådan der. Nu er vi ganget på begge sider. Og så kan vi gange ud. Og så er jeg skrevet det der i parentes, altså forstået på den måde, til at huske regel. Så det er altså noget med, om vi ikke på en eller anden måde kan skrive venstre siden som et eller andet i en parentes, man differentierer. Så det må vi lige prøve en gang. Det er så det sværeste led i modellen, der er kommet derfra dertil. Men så skal vi huske på, at der er noget, der hedder produktdifferentiationsreglen. Så her har vi formodentlig et produkt af to funktioner. Må ikke, at det i virkeligheden er et produkt af den der gang den der. Så er der formodentlig ikke mere. Lad os lige se på det en gang. Hvis vi differentierer det der, og så kan man jo, ja, først differentierer man det første, hvis det, vi har altså et produkt af to funktioner. Først differentierer man det første, det giver funktionen selv gange det indre differentierer, det står der. Gang det andet står der, plus, så lader vi det første stå og differentiere det andet. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Så omstå derfra dertil ved at bruge produktdifferentiationsreglen bare modsat. Vi er jo vant til, når man differentierer et produkt, så differentierer man først det ene, der det andet står, plus, der vil det første stå og differentiere det andet. Her går vi bare den modsatte vej. Altså, vi lader som om, at altså, vi gætter på et eller andet, så når man differentierer det, får man det der. Sådan der. Kræver selvfølgelig lige lidt matematisk overblik at komme derfra dertil. Men, ja, men altså, det kan altså godt lade sig gøre. Og man kan ellers lave en kontrol. Man kan bare tage det, der står der, differentiere det, hvis man får det der. Ved at bruge produktdifferentiationsreglen sammensat i kombination med sammensat differentiation. Godt. Det næste, vi gør nu, er, det er, at vi simpelthen bare i princippet bare skal isolere y. Hvordan isolerer man y? Vi skal slippe af med det der mærke. Det vil sige, at vi integrerer på begge sider, og så ganger vi bare med e minus a på begge sider.
Så hvordan slipper vi af med mærke? Vi integrerer, og det vil så sige, at når vi integrerer på begge sider, så får vi i princippet bare det samme. Og så får man i princippet en anden konstant, vi kan kalde K1. Så herhen så integrerer vi. Så kan man sige, at vi får i princippet også et eller andet, vi kan kalde så får vi også et eller andet, vi kan kalde K2. Og så kan vi samle K1 og K2 på den ene side, og vi bare skriver C. Så det tror også bare lidt plads. Det var det her. Vi trækker K1 fra på begge sider. Så vi skriver det simpelthen sådan her. Så kan bare se. Det vil sige C er til lige med K2 minus K1. Det er fordi, det er en arbitrær konstant, så det gør det lidt mere simpelt bare at kalde det lige C der. Nu er vi altså næsten færdige. Prøv at se, skal vise det der. Kom dertil nu. Vi vil godt slippe af med det, der står foran y. Det vil sige, på begge sider, så ganger vi med e i minus store a. Det vil sige, det skal vi selvfølgelig også hele gange med. Så grader. Sådan der. Ja, og hvad er der tilbage? Jamen tilbage er der bare den der gang den der, det giver bare e i 0. Og e i 0, det er et ettal, og e en gang y, det er bare y. Så derfor er der bare y. Og højre siden der, det er bare det samme, der står ovenover. Ja, jeg skriver, fordi vi skulle vise det der, og det er også det, vi... Så lykkedes det altså at komme igennem beviset. Så skulle man jo også strengt træde vise den anden vej. Man skulle antage, at man havde det der, og vise, at man får det der. Det er sådan den anden måde. Det skulle man egentlig også. Det kan vi da også godt lige gøre. Altså, tricket er, når man skal bevise det her inden for matematik, så kan man dele det op i to. Skal vi bevise det der, så beviser man først det der, bagefter det der. Og vi har sådan set kun bevist det der virkelig. I virkeligheden er vi kun halvt færdige med beviset. For vi mangler at bevise den modsatte vej, at det der faktisk bare er en løsning til differentialen. Altså vi kan sige, at det vi har vist, det er, at den differentialligning her har den der løsning. For at vise, det er den fuldstændige løsning, så skal vi differentiere den der vis, den opfylder differentialligningen. Så vi er sådan set kun halvfærdige. Men når man kigger på det der og skal differentiere det, så kan man godt få lidt ondt i hovedet, det er lidt voldsomt. Men altså alligevel prøve. Lad os prøve en gang at differentiere det der, så den vis rent faktisk får sandt ud som 0 er lige med 0. Lad os prøve det. Eller man selvfølgelig også kunne gøre lidt, ja, man sætter det der på, man sætter simpelthen y ind på y's plads der, og y ind på den plads der, skal vise, at vi får, altså det kan reduceres til brx lige med brx. Der er så flere måder at vise det på, men vi må bare prøve at kaste os ud i det. Det der kan vi tage bagefter. Jeg prøver ikke at vise det der ud, men vi er nok nødt til at vise det der ud, der står helt til højre. Hvad vil det ud? Nå, men altså det vil sige, når vi skal differentiere y, så er der et slags, der er sådan underforstået gange her. Og så kan man opfatte det her lidt ligesom en brug produktdifferentiationsregel. Og det her, det er så sammensat herhen, så det bliver lidt... Det bliver lidt voldsomt, men lad os prøve en gang, og så vil vi også nødt til at det, så det skal vi se ud også. Nå, men lad os se på det en gang. Vi får brug for y-mærke. Det vil sige, så skal vi tage alt det der og differentiere det. Først skal vi differentiere det der. Det giver så e i minus ax gange med minus a af x. Sådan der. Og så lader vi det andet stå. Plus. Så lader vi det første blive stående, og så skal vi differentiere det andet. Når vi differentierer det der, så får vi jo bare det her.
Sådan der. Og så skal vi til allersidst lige differentiere det her. Plus c e i minus a ægte gange minus a ægte. Sådan der. Godt. Og så kan vi prøve en gang, så skal vi lige prøve en gang at reducere det lidt, ikke? Nå, lad os lige se en gang, hvad kan y-mærket reduceres til? Det kan reduceres til... Den der... Og så går den ud med den, så er der kun b og x tilbage. Og den der bliver, den bliver minus c gange a i x gange e minus a i x. Sådan der. Godt. Men så, altså det vi skal gøre nu skal vi vise, at det opfylder det der. Så skal vi altså sætte ind i differentialligningen. Vi indsætter i differentialligningen. Og differentialligningen siger jo, vi mærker plus a af x gange y er lige med b af x. Så skal vi sætte ind i den. Så starter vi med på y-mærket, det står der. Gange integralet i x gange b i x der dx plus b i x minus c gange a i x gange e i minus a i x. Sådan der, det var y-mærket, sådan der. Plus, så skal vi tage lille a og gange på y. Så skal vi altså tage alt det der, tage lille a og gange med alt det på det der. Så får vi altså a i x, gange e i minus a i x, gange integralet e i a i x, gange b i x, dx, plus, så skal vi også gange det der med a i x, gange c e i minus a i x. Godt. Men når vi skal sætte en differentialligning, så skulle alt det der gerne give lige med b i x. Men prøv at se her en gang, når man kigger på det. Der står minus der, plus det, ellers er det samme hele vejen hen. Og det betyder altså, at alt det der går ud med hinanden. Okay. Og tilsvarende, så vil det der også være det samme som det der, fordi den række fører ligegyldigt. Der står minus der, plus der. Så der er sådan set kun b og x tilbage. Men det stod der også på højre side der. Så det kan faktisk reduceres til b og x, når lige med b i x. Som er samme som 0 er lige med 0, som er et sandt udsagn. Så det er bare så et sandt udsagn. Så konklusionen er, vi har nu redegjort for, at løsningen til den første års differentialligning er beskrevet der. Vi har bevist det to veje, for det skal man. Vi skal dels vise, at den differentialligning her har den fuldstændige løsning der, så er vi halvt færdige, så skal vi bagefter vise, at den løsning der, den y-værdi der, er en løsning til den differentialligning der. Dette afslutter så beviset 100%. Nu er vi altså 100% færdige med beviset for, at den differentialligning der har den der løsning. QED, quadro estro demonstrato. Så det her med beviset er slut for denne ret voldsomme differentialligning der. Det er ret voldsomt det, der står, fordi det er så matematisk besværligt. Man får jo ondt i hovedet af at kigge på det der. Se nogle udregninger. Man drukner i udregninger. Godt. Og så kan vi også lige nævne, at den differentialligning, vi har der, har den der løsning der. Det kan man bevise på to forskellige måder. Separation af de variable, eller man kan lave et lille trick, man indfører en konstant, man differentierer, så får 0. Og så er der også selvfølgelig lige at nævne, at jeg lige nævne en boble hernede, inden vi slutter. At hvis a og b bare var konstanter, det vil sige, hvis det på